Ja, vi har lavet det her forsøg, hvor vi har forsøgt at fremstille esteren metylsalicylat. Og det der ligger bag, det er, at ester metylsalicylat bliver dannet ved en kondensationsreaktion mellem salicylsyre og metanol. Og ud fra det får vi så dannet metylsalicylat, som ses her, og så vand. Og den mekanisme, der ligger bagved, det er, at oxygruppens oxygenatom, som det vi ser her, det optager en hydron fra svovlsyre, som vi bruger som katalysator, hvor vi vil få dannet det her stof. Dernæst så sker der det, at carboxylsyregruppen så bliver angrebet fra alkoholens oxygenatom, som er det her, og det sætter sig på, og derved bliver dobbeltbindingen brudt, og vi får en hydroxygruppe og en metylgruppe på. Det der sker næst, det er, at der er en hydron, som flyttes fra et oxygenatom ned til et andet, hvor vi får det her, og på den måde får vi dannet to leaving-grupper, nemlig hydronen, der sidder heroppe, og vand, der sidder heroppe. Og så får vi det her stof, hvor vi får dobbeltbindingen igen, og så har vi de her to, vand og hydron, som egentlig bare forsvinder. Det der skete, det var, at vi tilføjede 9 gram salicylsyre ned i en 100 ml rundbundet kolbe, som er den vi ser, der sidder her. Og ned i den, der tilføjede vi så 25 ml metanol, hvor vi så rystede, så salicylsyren blev opløst ned i metanolen. Ned til den, der tilføjede vi så 10 ml svovlsyre i små portioner af gangen. Og når det var opløst, så lavede vi en opstilling, som vi ser her, hvor vi har rundkolben nede i sådan et varme ting, hvor vi ser den her, ja, nu har jeg lige glemt, hvad den hedder, men det er i hvert fald, hvor der bliver tilføjet vand ind af det her rør, hvor det så kører i de her rør, vi så yderst her, og så rører det ud igen for at ligesom at køle det ned, som er hernede, så det ikke overopheder fuldstændig. For det der skete, det var nemlig, at vi tilføjede pimpsten ned i vores opløsning hernede, og så opvarmede den i en halv time. Og så har vi lige her på ionform, hvad det var, der skete. Vi har salicylsyre, som ligger her, som ikke er opløst. Det er på fast form, og så har vi metanol nede i på flydende form. Og når vi så ryster, så sker der det, at salicylsyre bliver opløst, og det kommer også på flydende form. Så det er ioner. Når vi så tilsætter svovlsyre, så kommer svovlsyreionerne også ned i, så vi får en hydron, og vi får noget sulfat, og vi får noget vand. Da vi havde varmet den her opløsning op i en halv time, så skulle vi afkøle den. Godt nok skulle man afkøle den til stuetemperatur, men vi nøjes med bare at afkøle den til den var til at holde, altså så man kunne røre uden at brænde sig. Og så hældte vi opløsningen over en skilletragt, og den skilletragt er den vi ser her. Da vi så havde ført det over i skilletragten, så skyllede vi lige den her rundbundede kolbe med 25 ml dichlormetan, og hældte det over i skilletragten også, og det gjorde vi for at sørge for, at al salicylsyren og metanolen kom med. Og det vil så også sige, at vi sørger for, at al esteren også kommer med over i, fordi det er det, vi ønsker, altså for det største udbytte af esteren. Herefter så kommer vi 5 ml demi-vand ned i skilletragten og rystet. Og det gjorde vi, fordi at metylsalicylat ekstraherer over i dichlormetanfasen, fordi at dichlormetan er upolært, og derfor vil det binde sig til esteren og ikke vandet. Så esteren bliver ligesom trukket væk fra vandet. Derefter så, fordi vi får dannet to faser, som vi også kan se her, det der sker, det er, at når vi tilføjer vand, det er den grønne fase, nej, det er den nederste fase, som vi ser her, og vi så har rystet den,
Nej, det er forkert, det jeg siger. Vi tilføjer vand, og så ryster vi. Og så er det, at, diklor, metylsalicylfasen, eller metylsalicylat ekstraherer over i diklormetanfasen. Og så får vi en vandfase, som er den grønne, og så diklormetanfasen, som er den hvide, eller den gennemsigtige her. Og så aftapper vi diklormetanfasen ned i en kolbe. Eller et bæreglas var det så. Og det skal vi gemme, fordi det der esterne er i, og det skal vi bruge. Og så laver vi endnu en af dem, hvor vi hælder, vi hældte diklormetanfasen tilbage i skilletrakten, og så aftappede vi diklormetanfasen. Nej, det passer ikke, det jeg siger. Vi hældte endnu 25 ml diklormetan ned til vandfasen af skilletrakten, og så aftappede, eller rystede, og så aftappede vi diklormetanfasen og hældte den sammen med den første aftapning, som vi lavede. Og så til sidst så aftappede vi vandfasen, for den skal vi ikke bruge til noget. Så den kom i det, vi kalder affaldsglasset. Det der sker her, når vi kommer den op i skilletrakten og kommer debivand og diklormetan i, så får vi vores diklormetan hernede, og så har vi alle vores metylsalicylat ligger heroppe, og noget vand, og så har vi rester fra svovlsyren også. Når vi så ryster, så var det, at metylsalicylat ekstraheret ned til diklormetanen, så vi har vandfasen heroppe, og så diklormetanfasen hernede. Når vi så aftapper, så har vi diklormetanfasen, som indeholder diklormetan og metylsalicylat, og så har vi vandfasen, som indeholder rester af svovlsyren og vand, og så var det, at vi gentog den proces. Så hælder vi hele diklormetanfasen tilbage i skilletrakten igen, og udryster med 10 ml natriumkarbonat, og det gør vi, fordi at natriumkarbonat reagerer med de eventuelle rester, der er af svovlsyren, ud fra det her reaktionsskema, som vi ser her. Og derfor er det også enormt vigtigt, at vi skal udlufte, netop fordi der bliver dannet CO2, som kan skabe et overtryk i skilletrakten. Og derfor kan skilletrakten springe, hvis vi ikke husker at udlufte, og det vil vi jo helst undgå. Så natriumkarbonat fjerner svovlsyren fra vores opløsning. Det er også det, vi ser her. Vi tilføjer noget, eller der er nogle, natriumkarbonatrester her, eller noget svovlsyrerester hernede og sådan noget. Og så tilføjer vi natriumkarbonat, og når vi så ryster, så svovlsyren, resterne, de kommer så herop i stedet for, og så skal vi huske at udlufte noget CO2. Så vi har den rene diklormetanfase hernede. Så aftapper vi, diklormetanfasen, som indeholder den ester, som vi gerne vil have. Og så overfører vi vandfasen til et affaldsglas, som vi bare smider ud. I hvert fald, altså vi smider vandfasen ud, ikke glasset. Og så udryster vi med 10 ml natriumkarbonat igen, på samme måde som før. Bare for at sikre os, at svovlsyren er fuldstændig væk. Aftapper diklormetanfasen og smider vandfasen i affaldsglasset. Til sidst så tilføjer vi en smule vandfrit magnesiumsulfat til diklormetanfasen, fordi at magnesiumsulfat finder sig til de eventuelle rester af vand, der er tilbage. Så derfor får vi også fjernet vand fra vores diklormetan. Så filtrerede vi magnesiumsulfaten fra, og så vi filtrerede det fra, så vi fik diklormetanfasen i et afvejet 50 ml bærglas. Og så kan man eventuelt skylle filterpapir og bærglas en smule, for at sikre os, at hele esteren er med. Og så stiller vi bærglasset til frivillig inddamning indtil næste kemiteam. Og det vi ser her, det er, at vi aftapper igen efter det der natriumkarbonat, hvor vi har diklormetanfasen her, og så har vi også vandfase her, som bare skal smides væk. Når vi så tilføjer magnesiumsulfat, nu har jeg sat vand i parentes her, for det er jo ikke sikkert, at der var noget vand, så det er jo bare eventuelle rester af vand. Jeg har skrevet svovlsyren hernede. Der skal stå vand her. Så når vi tilføjer magnesiumsulfat, så binder de her små sten sig til det vand, og så får vi en ren diklormetanfase. Til allersidst, når den har fået lov til at stå og dampe af, så
vejer vi produktet, og målglasset inden det vejede vi til det her, og det færdige produkt vejede vi til det her, til 57,76 gram. Det vil sige, at vi får et praktisk produkt på 6,63 gram. Og ja, det vil jeg komme ind på senere. Vi anvender svovlsyre, fordi det binder sig til vandet i opløsningen, så derfor får vi det ikke med, fordi det trækker vandet ud af reaktionen med esteren, som gør, at der sker en ligevægt mod højre, som har den betydning, at vi får mere produkt, som også vil sige, at vi får mere ester, og det er vi interesseret i. Det samme sker med den overskud af alkohol, der bruges. Her får vi også mere esteren, fordi at ligevægtsbrøken bliver mindre end KC, så derfor får vi også mere produkt, og derfor også mere ester. Vi opvarmer den her blanding, fordi det øger reaktionshastigheden. Hvis man tilføjer energi i form af varme, så øges antallet af sammenstød mellem molekyler, og derfor øges reaktionshastigheden også. Jeg er allerede kommet lidt ind på, hvorfor dichlormetan kan bruges til ekstraktion af esteren. Det er fordi, at dichlormetan er upolært, og derfor vil det binde sig til esteren i stedet for vandet, og så er det, der kommer de her to faser, som vi ser i skilletragten. Derudover så har dichlormetan også en højere densitet end vand, som gør, at det vil ligge sig i den nederste fase i skilletragten, i stedet for at ligge sig øverst. Nogle af trinene har jeg forklaret. Jeg har ikke forklaret, hvorfor vi filtrerer resterne af magnesiumsulfat, men det giver god mening, for vi har ikke lyst til at få de her små sten med over i vores opløsning. Og så har vi frivillig inddapning, fordi dichlormetan vil få damp, så vil vi kun have vores ester tilbage, og det er det, vi ønsker. Det teoretiske udbytte har jeg beregnet på den måde, at vi kender massen af salicylsyre, og vi har den molarmasse, og massen af metanol, den beregner vi ved hjælp af stoffets densitet, hvor vi har, der skal stå 25 ml her. Der har jeg lavet en lille fejl. Der skal stå 25 ml her, og så kommer der til at stå 19,1 her, og 19,1 her. Så vi får en masse, metanols masse bliver 19 et eller andet, jeg kan ikke lige helt præcis huske, hvad det er. Og en molarmasse ved det her. Og så kan stofmængderne beregnes. Stofmængden af salicylsyre bliver på 0,651 mol, og stofmængden af metanol bliver så på 0,616 mol, mener jeg det er, når man skifter den der ud. Så kan stofmængden beregnes, det er det lige gjort der. Og så ifølge reaktionsskemaet, som var det første reaktionsskema, jeg præsenterede, så er forholdet mellem salicylsyre og metylsalicylate 1:1, og det vil sige, at stofmængden af salicylsyre er den samme som stofmængden af metylsalicylat, så den bliver 0,0615. Jeg mangler også et 0 der, kan jeg se. Det var også en lille fejl. Og så kan de teoretiske udbytte beregnes ved at beregne massen af metylsalicylat. Så det er stofmængden af metylsalicylat gange med den molarmasse af metylsalicylat, og det bliver så 9,91 gram. Hvilket vil sige, at det teoretiske udbytte af esteren er 9,91 gram. Vi fik aldrig lavet IR, så jeg kan ikke lave IR over det. Og jeg synes ikke, det vil give nogen mening at bruge en anden gruppes IR-spektrer, fordi at det vil bare vise, om de havde fået et ønsket stof, men ikke om vi havde. Vores praktiske udbytte blev på 6,63 gram. Det vil sige, at det er ikke helt rent, fordi det skulle være tættere på det teoretiske udbytte, hvis det skulle have været et rent stof. Fejlkilder og usikkerheder. Vi var 4 om at lave forsøget i forhold til de andre grupper, som kun var 2. Så det kan have skabt usikkerhed omkring fremgangsmåden. Blandt andet kan det være, det har så ikke noget med, om vi var 4 med, men det kan være, at vi ikke har fået skyllet hele esteren med de gange, vi skyllede efter, hvilket gør, at udbyttet af esteren bliver mindre. Så ud fra alt det her kan jeg konkludere, at forsøget er gået nogenlunde. Vi har ikke fået det bedste udbytte af esteren, som vi havde ønsket. For jeg ved, at nogle af de andre grupper har fået et udbytte på omkring 9, så det var ikke lige så godt.